Kære nye studerende, stort tillykke med, at du er blevet optaget på dit studie, og rigtig hjertelig velkommen til Det Tekniske Fakultet på SDU. Mit navn er Caroline, og jeg har siden jeg startede på TEK tilbage i 2018 været en del af Syddanske Ingeniørstuderendes Fællesråd, som vi i daglig tale kalder SIF. SIF er studentorganisationen på TEK, og vi sørger på at repræsentere dig som studerende. Personligt har jeg mest engageret mig i vores bestyrelsesarbejde og studenterpolitisk. Vi har en rigtig god dialog med ledelsen på TEK, og for bare at nævne et par tiltag, så udkommer eksamensplanerne tidligere, og vi har også fået en kantinevogn til at stå herover i TEK-bygningen, så vi ikke behøver at gå hele vejen over til hovedbygningen med vores beskidte service. Udover vores bestyrelse, så har vi også en del underudvalg. Fraktalet er vores festudvalg. De afholder blandt andet vores Halloween-fest sammen med sygeplejerskerne over for USL. SIF Event, de står for hyggelige arrangementer, blandt andet er vores brætspilsaften og quiz rigtig populære. For jer nye, der har vi også SIF Studiestart. De afholder blandt andet TEK-dysten, hvor forskellige studieretninger dyster mod hinanden i forskellige discipliner, og så har I en rigtig sjov eftermiddag. Naturligvis så arrangerer vi også en rusttur. Vi glæder os til at møde dig, og vi håber, at du får en rigtig god tid her på TEK. Vi har virkelig mange fede faciliteter, både til dig, der skal lave forsøg i laboratoriet, programmere robotter, udvikle nye produkter eller mødes med din studiegruppe til projektarbejde. Hvis du også kunne tænke dig at blive en del af et stærkt socialt fællesskab på tværs af studieretninger, så synes jeg, du skal blive en del af SIF. Udover fællesskabet, så kan du også få mulighed for at deltage i vores arrangementer, enten gratis eller til en billigere pris, end hvis du ikke var medlem. Velkommen til TEK.